Altså, det er jo noget, vi har talt om rigtig længe, og vi er bare sikre på... Kom, kom, kom! Hør, du bliver nødt til at putte mere følelse i. Vi tager den lige igen. Værsgo! Lige siden, at jeg var en lille pige, så har jeg bare drømt... Hold, stop, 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 stop! Lille pige. Ej, det dur altså ikke. Det bliver sgu for meget. Kan vi ikke tage noget ind med nogle børneværelser? Vi har jo ikke nogen børn. Sig, du gravid? Synes du, jeg ser tyk ud? Også behøver du ikke at imponere. Vi har basis for alle dine drømme. Nemt, hurtigt og online.